Ja, men dine er utrolige... Levende. Levende og mixet. Og ja. Fordi jeg holder mig ikke til nogen bestemt farve. Jeg vil gerne eller noget. Eksperimentere. Ja. Det er ligesom en mixing pot. Ligesom med mad eller... Det, så det holder liv i det. Så... Her har vi en lille visi her. Det er badedags. Ja. Vi har tre dobbeltværs. Mm. Som deler det til fælles. Ja. Ja, som deler det til fælles. Og så en anden en. Ja. Ja. Jeg synes, det var virkelig dejligt at have mulighed for en dobbeltseng. Ja. I stedet for, at folk skal begynde at lære om. Ja. Ja, vi har været gift i 50 år, vi kan godt gøre det stadig i dag. Ja. Ja. Og så 495. Ej, men det er lækkert. Nej, det er rigtig nydeligt. Også fordi, at det er dejligt lyst og luftigt. Ja. Og kan I godt være herinde? Ja, vi vil gerne være her. Selvom vi er lidt runde, kunne vi vist godt være her, tror jeg. Ja, men jeg vil ikke have vinteren. Ja, du kunne tage den næste patient. Jeg holder hjælp. Nej.